Kører scene 29 første gang, og værsgo. Er der noget galt? Jeg opfordrer bare til kold. Jeg er råkraftig. Så er vi klar. Lidt ned. Scene 29 anden gang, I og værsgo. want you to drop me like okay. Scene 29 anden gang, og værsgo. Jeg opfordrer bare til Du tager det igen. boom. Ja, what? Godt. Scene 29 tredje gang, og værsgo. Jeg opfordrer bare til jeg kan skrive noget. Scene 29 4 gange, og værsgo. Hvad er der galt med Christoffer? Jeg kunne prøve igen. Scene 29 6 gange, og værsgo. Så hvad er det der? Scene 29 7 gang, og værsgo. Scene 29 7 gang, værsgo. Jeg opfordrer ham bare til at droppe stofferne. Scene 29. Og værsgo. Værsgo. Det er bedre at spille. Okay. Vi er klar. No. Jeg opfordrer ham bare til at droppe stofferne. Hej Christoffer! Og scene 29 8. gang, værsgo. Nej.